Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Det er en stor dag i dag, fordi at vi filmer i jeres nye hus. Ja. Wow. Vi kan så ikke lige se så meget af huset lige nu, men jeg tænker, at der kommer en flyttevideo, mor. Der kommer rigtig mange flyttevideoer. 10-15-20 stykker. Og det kommer til at foregå ind på mor og fars kanal. Der er masser at se frem til. Men vi skal også se frem til noget i dag, fordi at jeg har lavet noget sjovt med jer. Sidst at Max han blev konfirmeret, der lavede vi noget rigtig sjovt op til hans konfirmation, hvor jeg lavede skjult kamera på ham og mor, tror jeg det var. Jeg kommer til at fortælle Max, hvad han skal. Og nu skal Naja konfirmeres. Så jeg har tænkt, det gør vi igen. I dag der skal vi simpelthen teste, hvem af jer, der kender hinanden bedst med skjult kamera. Hvad er første præmien? Absolut ikke noget. Nej. Ja. En iPhone 15 Pro Max. En tur til Honolulu. I kan få en ære. Okay. Er det ikke også fedt? Det er også fint. Nå, mor, jeg har jo lavet skjult kamera på dig. Hallo mor. Velkommen. Kan I gætte det rigtige svar, som mor hun svarer? Jamen så får I et point. Skal vi ikke se, hvad jeg har spurgt mor om? Og jeg lige sådan background story her. Naja, hun har ønsket sig en kanin til sin konfirmation, og den ligger rigtig højt inde på ønskeskyen. Den ligger som sådan en stjerne, så det er det, jeg ønsker mig mest. Og det tænker jeg, skal vi ikke lige prøve at høre mor, hvad hun tænker om den kanin der? Hvad hedder det? Vi har snakket om det der med, at vi vil købe en ekstra gave, ikke? Ja. Og hvad hedder det? Vi har været og kigge Nayas ønskesky. Ja. Nej. Jeg kan se, at hun har favorittet den der kanin. Godt. Så, jeg fortæller mor, at... Jeg får helt trauma, at bare ordet kanin. Jeg kan se, at hun har favorittet den der kanin. Hvad svarer mor til det her? Er det A? Ej, den har vi altså købt. Ja. B? Jeg nægter at passe på sådan en. Nej. Så har vi C? Ej, det bliver hun altså glad for. Nej. Det er det godt nok, Helling. Eller er det D? Slår Morten på skulderen og råber, nej! Yeah. Ja. Jeg siger D. Okay, så I er begge enige om, at I siger D? Ja. Jamen, skal vi ikke se, hvad hun svarer? Jeg kan jo se, at hun har favorittet den der kanin. Nej, det må vi ikke. Hvorfor? Nej, det vil vi ikke have. Seriøst? Seriøst. 100p, det må du simpelthen ikke købe. Jeg har sagt, at vi gider simpelthen ikke at have... Jeg nægter at passe sådan en. Jeg nægter at passe på sådan en. Desværre. Ew. Man kunne mærke, at du blev helt ked af det. Lad os lige se, hvad der ellers sker her. Det gider jeg ikke. Hvad så hvis det bare er et hamster? Så jeg spørger nu, hvad hvis det bare er et hamster? A. Det er bedre med sådan en, ja. Nej. B. Nej. De er jo snot dumme. Eller er det C. Hvad med en papegøje i stedet? Eller er det D. Ryster på hovedet og går. Godt, nu skal I tænke jer om. Der er sådan på fornemmelse, hun siger, det er A. Øj. Og det kommer heller ikke til at ske. Jeg tror det er B. Du tror det er, nej, de er jo snot dumme. Mm. Og far, du tror faktisk, at mor er villig til... Det er bedre med sådan en. Altså det tror ja, du. Men det får hun ikke. Nej, men det er det, du tror. Lad os se, hvad der sker. Det er bedre med sådan en, der er så magt, at vi har så det kom til. Yes! Hvad har du gang i, Hanne, mand? Nej. Okay, der er drama nu. Men Naja, det ser ud til, at du godt må få en hamster. Nej. Yes, mand! Nej. Mor, det kan man lige. Hvad? Det er skjult kamera. Godt. Så siger mor så nu. Det vidste jeg sgu da godt. Eller er det B, hun ødelægger mit hår og skubber mig ned på gulvet? Det kunne det godt være. Eller er det C, hun griner højligt og hopper rundt i cirkler? D, råber Morten ind i hovedet og siger høje lyde? Ej, jeg tror det er B. B, ødelægger Mortens hår og skubber ham ned på gulvet? Jeg tror, han må sige D. Du tror, at hun råber mig ind i hovedet? Mm. Ej. Morten! Ej. Yes! Far havde ret. Yes! Mor, hun råbte mig ind i hovedet. Det var lige før, det var kvælertag. Det var lige før, dit hår det blev ødelagt af det der også kvælertag. Det. Ja. Nu skal vi til noget helt andet, fordi at Naja, jeg har jo også lavet skjult kamera på dig. Og nu skal vi se, hvor godt mor og far kender dig. Yeah. Og det skal lige sige, far, du vandt runden med mor. Okay, hvad hedder det? Hold det lukket altså. Kan du huske, du sagde det der med, at du gerne vil give mor og far en overraskelse? Mm. Jeg har fundet en sindssyg overraskelse. Har du? Ja. Okay, det er noget, der hedder SpaceX. Mm. Det er sådan noget, der laver rumrejser. Rumrejser?
Godt. Hold da op. Så jeg spørger Naja her, om det er en god idé med en rumrejse. Ja. Til jer. Hvad svarer Naja her? A. Hvad er en rumrejse? Ja, det kunne hun godt sige. Ja, det er det. B. Er det ikke farligt? Kunne hun også godt sige. Er det C. Har de ikke allerede prøvet det? Er det D. Ej, det lyder voldfedt. Jeg siger B. Far siger, er det ikke jeg farligt? Jeg siger A. Mor siger, hvad er en rumrejse? Ja. Lad os se det rigtige svar. De har tilbudt, at jeg kan få to mennesker op i rummet. Faktisk, jo. Men man skal være over 30 for at være med. Så jeg tænkte, mor og far. Er det ikke farligt? Yeah. Ja! Yes. Ej, det var sådan den måde, du sagde det på, Gordon. Yes. Et point til far. Nu ser vi videre, og så ser vi, hvad der så sker nu. Og så er man sådan vægtløs. Ej. Skal vi ikke gøre det? Så, jeg siger, at det er sådan noget, hvor man er i vægtløs tilstand, og så spørger jeg, skal vi gøre det? Hvad svarer Naja til det her? Er det A. Er du sikker på, at de tør det? B. Okay, lad os gøre det så. C. Rummet. Er det ikke sådan mega højt op? D. Skal vi ikke bare give dem en base eller sådan noget? Nej, det tror jeg ikke. Den er faktisk lidt svær. Er den svær? Jeg tror, jeg siger A. Ja, det skulle jeg til at sige. Jamen nu sagde jeg det jo det først. A. Altså, jeg kan godt sige det samme, hvis det er. Okay, er du sikker på, at de tør det? Ja, mand. Op i rummet. Ja. Så et point til mor og to point til far. Er jeg ikke sygt god? Jo. Hun vil simpelthen ikke sende jer op i rummet. Nej. Men det kan være, jeg overtaler Naja. Men hvad hedder det? De flyver fra Houston i USA. Det er om 14 dage. Nej. Og jeg har 2 dage til at svare. Så hvis vi skal gøre det, så skal jeg skrive til dem, at vi skal gøre det. Og så tænker jeg, at du kunne overraske dem med dem til konfirmationen, når du holder tale. Ej, okay, det er virkelig vildt. Skal vi gøre det? Så jeg sætter ligesom et pres på Naja. Vi skal svare nu. Tror I, at jeg overtaler Naja? Det er så spørgsmålet. Men lad os lige komme med nogle svarmuligheder. A. Hvad gør de, hvis de skal tisse op? Meget godt Naja spørgsmål. B. Far tør ikke engang at stå på en høj skammel. Jeg skal ikke op i højden der. C. Eller siger hun bare sådan, okay. D. Tror du virkelig mor tør det? Jeg tror, det er B. Du tror, det er B? Jeg tror også, det er B. Far tør ikke engang stå på en høj skam. Lad os se, om det er rigtigt. I skal op i rummet. Mm. Tror du ikke, de vil det? Tror du ikke, mor tør det? Nå. Hvad? Tror du, at det er mig, der tør det mindst? Hvad? Ej, jeg ved det ikke. Den fik ingen point på. Der står stadig 2-1, ikke? Jeg havde faktisk også troet, du ville sige noget med far der, fordi ja, far er seriøst en piveskid. Ja, det! Hvem vil ikke op i rummet, Naja? Det skulle da alle strømme. Det vil jeg fandme ikke tør. Mener du det? Ja. Op med sådan en ting, og så... Okay, men jeg overvejer, om vi skal gøre det. Og hvis vi skal gøre det, så skal vi have en lægejournal. De skal jo bare se et eller andet med lægeting. Så hvis du på en eller anden diskret måde kunne få mor og far til at tage til lægen... Hvad vil du, at jeg skulle kunne gøre det? Kan du ikke bare sige, at de er gamle og har brug for et tjek? Godt. Så jeg beder altså Naja om, om hun ikke kan skaffe en lægejournal af. Hvad svarer Naja til det her? A. Jeg tror ikke, far er sund nok, eller hvad man siger. Eller svarer hun. B. Men tror du overhovedet, de ved det? Eller svarer hun. C. Men tror du overhovedet, de ved det? Altså lægen. Eller svarer hun. D. Morten, er du sådan okay? What the fuck? Ja. Ja. Tænk jer godt om. Ja. B eller D, tænker jeg. Du tænker B. Jeg siger C. Men tror du overhovedet, de ved det? Altså ja. Lægen. Ja. Så du tror, at hun er i tvivl om, I vil til lægen? Ja. Frem for en rumrejse? Mm. Okay. Jeg tror, hun siger D. Du tror, hun siger, Morten, er du sådan okay, what the fuck? Ja. Skal vi ikke gøre det? Hey, Morten, er du sådan okay, what the fuck? Vi sender mor og far ud i rummet. Du kan... Nej. Yes, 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 yes. Så står der altså 2-2. Nej, du sagde, Morten, er du okay? Sådan, yes. What the fuck? Der var et eller andet galt, ja. Lad os lige se, hvad der ellers sker her. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi ellers snakkede om. Overvej at være det barn, der sender ens forældre i rummet. Okay, så det er faktisk allerede nu, der kommer svarmuligheder. Og risikere deres liv. B. Men jeg kan ikke sove alene i huset. Ja, det kunne hun godt sige. Er det C? Jo, mega fedt egentlig. Eller er det D? Hvorfor giver vi dem ikke bare en vase? Hun siger 100 p. A. Det siger jeg. Og risikerer det. Nej, jeg tror, hun siger B. Okay, så far er på B, mor er på A. Lad os se, hvad svaret er. Hvad er det barn, der sender ens forældre i rummet? Og risikerer det stiv. Yes! Jeg vidste det. Ej, hvor er jeg sød. Ja, du er. Så står der altså 3-2 til mor. Jeg kan jo ikke få hende til rummet. Det er skidt.
Ej, for helvede. Det vil sige, mor, du kender Naja bedst. Ja, i sådan en situation i hvert fald med rumrejser. Lige inden vi går videre, vil I tage på en rumrejse? Nej. Nej, det kunne jeg ikke lige tænke mig. Mener det? Ja. Jeg har jo stillet far det samme spørgsmål, som jeg stillede dig, mor. Mm. Med kaninen. Nu skal vi høre fars reaktion på, at jeg købte en kanin til Naja. Hvad hedder det? Ej, vi skal have vin med. Hvad hedder det? Vi har jo snakket om at give den der ekstra gave til konfirmationen, ikke? Hvad er det? Hvad er det for en ekstra gave? Jeg har jo kigget på hendes ønskesky. Ja, okay, det har jeg ikke. Hun vil jo gerne have en kanin. Godt, så nu siger jeg det her. Kanin. Det bliver slemt, det her. Godt, svarer du A? Ja, så køb den! Svarer du B? Hvis du køber en kanin, så får du en kanin. Eller svarer han C? Hun skal ikke have sådan et pelsdyr. Færdig. Eller er det D? Er det en prank? Godt, og det er altså Naja og mor, der skal... Jeg siger B. Ja, det gør jeg også. I siger B? Ja. Mm-hmm. Hvis du køber en kanin, så får du en kanin. Jamen, det får hun ikke. Hvad? Det får hun ikke. Hvis du køber en kanin, så får du en kanin. Jeg vil ikke have det kræ inde på mine døre. Godt. Der er altså et point til hver især. Jamen, jeg har købt den. Ja, nej, jamen, så får du en kanin, Morten. Det kan jeg godt lige hilse sige. Men hvad klok er det, vi spiser? Godt, så jeg spørger, hvad klok er det, vi spiser? Fordi at jeg tænker, hvis jeg ved, hvad klok vi spiser til konfirmationen, så er det der, jeg vil sådan overraske Naja med kaninen. Men så svarer far jo med det samme. Han svarer mange ting. Mm. Så nu skal I gætte, hvilken ting far han ikke siger. Okay. Det vil sige, at der er tre af tingene, far han siger, men en af tingene, han ikke siger. Så hvilken af disse ting siger far ikke? A. Skal vi spise kaninen? Er det B? Jeg gider ikke høre mere om det, Morten. Er det C? Niks, niks! Der kommer ingen kanin! Eller er det D? Jeg putter den i en papkasse og sender den retur. Ja, den han ikke siger, det er A. Ja, det vil jeg også sige. I mener, han ikke siger, skal vi spise kanin? Ja, han siger B, C og D. Godt. Lad os se, om det er rigtigt, far. Jeg vil ikke have en kanin. Skal vi spise kaninen så? Nej. Det er fordi, jeg tænker, så kan den komme der i min... Niks! Niks! Der kommer ingen kanin! Imens vi holder fest. Jeg vil ikke have en kanin. Du får den. Ja, det lover dig. Jeg kører en, jeg sender en putter en i en papkasse, så når jeg har en tur til dig. Ej, what? Skal vi spise den? Hvorfor spurgte han, som om han virkelig mente det? Det var da noget mærkeligt noget at sige. Ja, det var lidt voldsomt. Ja, det synes jeg da godt nok også. Ja. Så det var forkert, faktisk? Det var faktisk forkert. Hvad så med et hamster? Godt. Hvad så med et hamster? Du fortsatte det også, mand. Det var da utroligt. Hvad svarer far til det? Er det A? Så skyder jeg den. B. Farvel og tak og gå ud af rummet. Eller C. Hun kan ikke engang passe en fugl. Eller er det D? Morten, nu stopper du. Det er C. Ej, mor! Jamen, det er C. Så I begge siger C? Ja, det er det, men det siger han også hele tiden. Hvad så med et hamster? Niks. Niks. Jeg vil ikke have det dyr. Jeg vil ikke have... Hun kan ikke engang passe en fugl. Jeg tror faktisk også, jeg siger det der, Morten. Hun passer ikke engang tulle. Jamen, det vil altså sige, at I begge to kender far lige godt. Ja. No. Ja, og jeg i hvert fald ikke får en kanin. Ja. Det kan vi garantere dig for. Det er i hvert fald en ting, der er blevet afgjort her. Men tak fordi I så med i den her video her. Skal vi gøre det igen? Jamen, så smid et like. Vi ses i næste video. Og husk at tjekke familiens kanaler ud. Ja. Der er masser af flyttevlogs. Vi ses! Adios! Hej! Skal vi ikke like?